Det er sgu da ikke særlig nemt at penetrere en kvinde, når du er slatten, vel? Hej alle sammen og velkommen til denne video, hvor der i dag bliver afsløret fordomme om mig fra mine fans. Det er farligt! Faktisk så er det ikke særlig farligt, fordi de fleste ting, der er blevet skrevet, det er faktisk positive ting om mig, så mine fans, de er åbenbart dumme. De fatter ikke, hvad fordomme betyder. Ej, sagde jeg det? Sagde jeg jo dumme? Ej, det mente jeg ikke. Undskyld. Lad os bare dykke ind i det, ligesom jeg dykkede ind i din mor i går. Okay, det var faktisk lort. Den første vi tager, det er fra min kæreste Emma. Jeg skal selvfølgelig tage hende først, ellers så giver hun mig jo selvfølgelig tæsk i aften. Og så er der jo heller ingen sex i aften, hvis jeg ikke tager hende først. Ej, hvad fanden snakker om, at man fandt videre at have sex med sådan en fucking grim dyr? Jeg troede, du var højere i virkeligheden. Ja, jeg er desværre lav, men I ved hvad man siger om lave folk. Lave folk og... Nej, den virkede ikke helt. Jeg har ikke nogen lille diller. Den næste, den er fra... Makumede? Kan man hedde det? Nå, og så hedder han kærlig hilsen til efternavn. Altså, du ved, KH, det står for kærlig hilsen. Det ved I måske. Det ved. Undskyld, hvis I ved det, så... Jeg tror du kunne finde ud af at komme til tiden. Makumed. Jeg ved ikke. Jeg ved udmærket godt, hvordan man kommer til tiden. Hvis du ved, hvad jeg mener. Jeg synes selv, jeg holder ret godt, hvis I stadigvæk ved, hvad jeg mener. Ej, det er fandme ulækkert det her. Det kan jeg sgu da ikke snakke med jer om. Er I ikke sådan 12 år gamle alle lærer sig med eller et eller andet? Niklas Enzo Enegren. Du er høj på hast, når du laver din sang i virkeligheden. Jeg synes simpelthen, det er så fucking åndssvagt, at jeg skal beskyldes for at tage has. Jeg kan simpelthen ikke fat, at I ikke kan se, at det er fucking opvaskemiddel. Men lige et øjeblik, det er sgu da ikke opvaskemiddel. Det er det, man bruger, når man vasker tallerkener og sådan noget. Hvad fanden er det nu, det hedder sådan noget? Det der hvide pulver, man putter i en... en vaskemaskine. Hvad fanden er det nu, det hedder? Ej. Bare hjælp mig lige! Nå ja, det kan I jo ikke. Jeg sidder jo og filmer. Nå ja, Jeg bliver nødt til at gå på Google. Ej, det gør jeg simpelthen ikke. Det er simpelthen for dumt. Skal vi ikke bare hoppe videre? Katja Pedersen. Du lader dine følelser styre dig. Hvad fanden snakker du om? Jeg synes simpelthen, det er så fucking åndssvagt. Stine Rasmussen. Du er sjov. Du er charmerende. Og du er en rigtig dejlig person. Min kæreste Emma, hvad vil du gøre, hva'? Nu har du fået konkurrence, hva'? Nå, hun er i et forhold, hende der Stine. Nå, lige meget. Markus Bakke, du vil rigtig gerne være stiv. Ja, hvem gider ikke at være stiv? Det er sgu da ikke særlig nemt at penetrere en kvinde, når du er slatten, vel? Er du dum, eller hvad? Fucking 2 plus 2, det er 4. For helvede. Logik. Kasper Hvid, du kan lide Justin Bieber-musik. Jeg kan fortælle en sjov historie. Min lillebror, der er ikke noget andet i verden, han hader mere end Justin Bieber-musik. Så jeg valgte at ændre hans alarm til Justin Bieber-musik en morgen. Det skulle jeg så aldrig have gjort. Jeg gik aldrig på samme måde igen efter det slag, han gav mig. Ej, selvfølgelig står han mig ikke. Hvad fanden, hvor dumme tror I er? Hvor dumme tror I, I er? Hvordan tror I, jeg er? Hvorfor kan jeg ikke snakke i dag? Sandra Rasmussen. At du altid laver sjov med. Også selvom det ikke er der, man skal joke med det. Altså, du må ikke joke med. Med hvad? Se det for helvede! Nu får vi det aldrig at vide. Hun har bare sagt med. Med hvad? Jeg vil vide det! Nu kan jeg godt se, hvad hende der Katja, hun mente med, at jeg lader mine følelser styre sig. Lad sin følelser styre sig. Jeg lader mine følelser styre mig. Holy shit! Oliver Jensen, er du en ret flink person, der tit vil drille folk? Ja, prøv at, der er ikke noget bedre end at drille personer. Jeg ved ikke, hvor mange gange om dagen, jeg prøver at skræmme Emma, min kæreste. Altså, jeg vil gemme mig rundt om et hjørne, og så vil hun komme rundt, og så vil jeg bare skræmme livet af hende. Og det virker hver eneste gang, hun er fucking dum. Rasmus Rene Nielsen, en der ikke har nogen venner, kun dig og din kæreste, sorry. Darkness, my old friend. Ja, det er sgu nok rigtigt nok. Altså, hvorfor fanden tror I, jeg er så depressiv hele tiden, og har lyst til at dræbe mig selv? Altså, prøv at se det, jeg lever med. Det er bare mig og det. Men det var alt, jeg havde for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Hvis en gang I går grin, så må I meget gerne vise det ved at smide videoen et like. I må også meget gerne dele videoen med en ven, hvis I gerne vil støtte RC-kanalen. I er også velkommen til at tjekke beskrivelsen, hvor I blandt andet kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Hvor I som altid kan følge med op på, hvad jeg laver i mit liv. Men jeg takker tusind gange for denne gang, og så ses vi selvfølgelig i den næste video. Som bliver i den nye lejlighed, for vi er flyttet i en treværelseslejlighed. Glæder jeg til at se roomturen, den kommer på min kærestes kanal, og jeg skal selvfølgelig nok linke til den, når det er. Ha' det godt indtil da.